Vores vision, min vision er at skabe sundhed, glæde og bevægelse i og blandt mennesker. Og det har jeg snart gjort i 30 år. Det er faktisk ikke så længe, før der er 30 års jubilæum. Og her på Kreta ser man det jo, hvordan vi har nogle fantastiske, hyggelige uger dernede. Så hvis jeg kan lokke nogen med til Kreta, så vil I ikke fortryde det. Christina? Og jeg bruger ikke så meget på tid på, hvad I ikke skal spise, fordi det ved vi fleste jo godt. Vi ved godt, hvad der er usundt, og vi ved godt, hvad vi ikke bliver sunde af. Så det er ikke det her, vi ønsker. Vi ønsker lige præcis det modsatte. Kom indenfor. Vi ønsker lige præcis det modsatte, netop at få masser af energi, og at vi fungerer, at vi er tilfredse med tilværelsen, og vi har en krop, der fungerer. Et sind og en krop, der fungerer, og vi er tilfredse med tilværelsen. Det er jo der, vi gerne vil hen. Vi kan også godt sige, at vi gerne vil være lykkelige, super lykkelige. Det vil vi selvfølgelig alle sammen. Men det er måske ikke helt livet er 100% lykkelig hver dag, fordi livet er også en form for udfordring. Godt, det vi skal snakke lidt om i dag, det er, at, og det, som jeg gerne vil give jer i dag, det er, at det er aldrig for sent. Det synes jeg er sådan et vigtigt budskab, der nogen siger, at jeg er blevet for gammel, eller jeg er blevet for tyk, eller jeg er blevet det ene eller andet. Det er aldrig nogensinde for sent. Og de mennesker, jeg har været så heldige at arbejde med, de har altid fået det bedre. Og der sidder nogle deltagere her, som har gået her i rigtig, rigtig mange år, og jeg ved ligegyldigt alder, så kan man altid få det bedre. Og det synes jeg er et dejligt budskab at give. Og det kan man, fordi at kroppen den ændrer sig hver eneste sekund. I forhold til, hvad er det for en luft, vi trækker ind, hvad er det, vi spiser, hvad er det, vi drikker, hvad er det, vi tænker. Og når hjernecellerne skiftes på 8 uger, maveslimhinden, som I kan læse, huden, leveren på 6 uger og skelettet på 1 år, så fortæller det jer lidt om, at I er en levende organisme, at tingene hele tiden fornyer sig. Men det er jo bare rigtig vigtigt, at når tingene fornyer sig, at de har noget at forny sig af. Og det billede med burger og pizza og så videre, hvis det er det, man kaster indenbords, så fornyer man sig ikke. Fordi det koster kroppen så meget energi at overhovedet få sådan en pizza igennem maven, og der er ingen værdi i den. Ingen. Så man belaster kroppen. Man må hellere lade være med at spise, end at spise en pizza. Sådan, ja, nu taler jeg ikke om nogen, der er hungersnød, men... Så enten stimulerer du til vækst, eller så stimulerer du til forfald. Og det er også en rigtig god en at have dybt inde i sin hukommelse eller i sin bevidsthed. Enten stimulerer jeg til vækst, eller så stimulerer jeg til forfald. Og da jeg så sad lige og kiggede det her foredrag lidt igennem i går aften, så tænkte jeg også selv over det. Fordi jeg sad med et dejligt stort glas rødvin og hyggede mig med det her efter en lang arbejdsdag. Og så tænkte jeg, jamen jeg stimulerer, lige nu stimulerer jeg til vækst, fordi jeg nyder det, og jeg slapper af. Så i nogle gange, altså hvor er nydelsen i forhold til, altså man behøver ikke at leve asketisk for at stimulere til vækst. Og hvis nu man stimulerer til vækst 98-95% af dagen, jamen så er det jo okay. Så gør det jo ikke noget, at vi også har nogle ting, der ligesom går lidt imod. Men det er bare vigtigt, at man overvejende er der, hvor man stimulerer til vækst. Og det er så alle de redskaber, I får af mig i dag, i forhold til motion, i forhold til kost, i forhold til tanke, at man kan sætte ind på flere planer. Ja? Den kan vi desværre ikke vise jer i dag, fordi vi har ikke de faciliteter til det her. Men det er June, der var med på Kreta og tog med derned og troede bare, hun skulle have en sjov uge med sine veninder. Ikke speciel helsepige på nogen, altså naturligt helsepige, ikke her, hun er ikke helsepige. Og det der sker dernede, det er, at hun bliver så grebet af det, og går ind i det, og hun smider sin medicin for sur mave og for ondt i maven, som hun har brugt i 6 år, og aldrig brugt det siden. Hun slipper sin migræne, og hun taber sig, når hun kommer hjem, hver eneste uge, 1 kilo om ugen, indtil hun normaliserer, fordi hun går over på basisk livsstil, det der hedder alkaline living. Og tænker lidt over, hvad hun spiser, laver venepumpeøvelserne, body breezers, som I også lige får lidt at vide om. Og ikke nok med det, så hører man hendes datter på interviewet siger, ja, og så har jeg tabt 2 kilo, siden mor er kommet hjem. Og det var så 2 uger efter, ikke? Fordi datteren så også var begyndt at spise de samme ting. Og det er uden at blive fanatisk. Så det kan lade sig gøre. Så vil jeg hive en anden frem her, Annette Fredskov. Og jeg hiver de her mennesker frem, fordi
1. Så har de selvfølgelig ændret noget rent fysisk, og hvad de spiser. Men der er altså også noget, der hedder vores psyke. Og den spiller en meget større rolle, end vi umiddelbart tror, hvad vi har lært i vores opvækst. Annette Fredskov får diagnosen sklerose. Og det er jo som regel en diagnose, hvor man siger... Ikke også? Og det gjorde hun selvfølgelig også, og blev rigtig ked af det, og begyndte også at gå til nogle af de her møder, hvor man møder andre, der har sklerose. Og det bliver jo ikke ligefrem mere frisk af, som hun selv sagde. Så inde i hendes dybeste jeg, der tog hun simpelthen beslutning, at hun ville, og jeg har lyst til at bande nu, ikke? Det må jeg godt. Kraft, Peter, spark mig, ikke finde mig i det her. Jeg vil være rask. Den beslutning tog hun. Jeg er rask. Og det kan ændre bjerge. Og tro på det eller lad være. Men tanken i jeres krop, den har så kæmpe effekt. Så I, det er, og det er egentlig så nemt, som man ikke tror på det. Så hun besluttede sig for, at nu vil hun begynde at løbe. Og lægen sagde, nej, det er nok lidt for hårdt. Så hun begyndte at løbe. I dag, jeg ved ikke, om hun er ved at være færdig med det. Men i dag, der løber hun et maraton om dagen. Om dagen. Og det skulle hun gøre i et helt år, eller 10 måneder, jeg kan ikke huske, det var et maraton om dagen. Så det prøv at høre, hvad man kan gøre, hvis man virkelig vil. Nu har jeg tilfældigvis lige læst den bog, der hedder At dø for at leve, som handler om en, det er så lidt en anden ting, som havde en nærdødsoplevelse, men også kom tilbage og bare havde lysten til at leve. Nu vil hun leve. Og hendes kraft, den forsvandt som dug for solen. Og lægerne måtte komme fra flere lande ned og sige, at det kan ikke være rigtigt. Og de blev ved med at lede efter kraft i nogle af hendes lymfer. Og hun lå bare der, og så sagde hun, jeg leder I bare efter. Jeg ved, jeg ikke har det mere. Og så det her med, man siger, at miraklernes tid er ikke forbi, og det er de ikke. Så I kan gøre så meget med jeres gener, og det her det er ikke overtro. I dag er det heldigvis sådan, jeg har jo troet på det her i mange år. I dag er det jo heldigvis sådan, at det er videnskab. I dag kan man gå ind og måle det. Og det skal jeg nok lige komme lidt tilbage til. Og hvorfor er det så sådan, at nogen af os skal have en revolver for panden, før vi ændrer livsstil? Og det er jo også titlen på den bog, ikke? At dø for at leve. Og nogle af os kommer ud i nogle sorger, det gør de fleste mennesker, op og nedture, vi er jo kun mennesker. Og mange gange er det jo lige præcis den der vink med et vognstang, man fik der, det var faktisk det, vi kom i gang med at udvikle os og tage nogle andre beslutninger, og ikke finde os i nogle ting og komme videre i sit liv. Og det kan være på mange forskellige måder. Det kan være, at man går for manden. Det kan være, at man går for sit arbejde, og man har havde det der arbejde i mange år, og ikke ture at skifte. Det kan være, at man får en dødsdom. Nu gælder det om at komme i gang med at leve, ikke? Og der er masser af sådan nogle historier, ikke historier, men der er masser af bøger om det, hvor der netter sig op for en, der fik dødsdom omkring kræft, og fik at vide, at du lever ikke 3 måneder. Og så tænker den her person, nu skal jeg kræft på dig sparke mig leve i de her 3 måneder. Så er han jo lige pludselig glad og gør en hel masse ting, og livet bliver pludselig anderledes. Og så vækker canceren. Believe it or not. Så det, vi skal snakke lidt om i dag, det er overbevisninger, epigenetik. Jeg er jo så lykkelig over for, at epigenetik, det er opstået, fordi det hedder, at epigenetik betyder videnskaben over generne. Og det betyder, at selvfølgelig har du nogle gener. Men det, epigenetikken videnskabeligt arbejder med, det er, at du selv herre er over deres, deres adfærd, ordet adfærd. Man kan ændre, man er meget selv herre over sine geners adfærd. Og det var lidt med pistolen igen, kan vi bruge, at du har nogle gener, det er patronerne, der sidder inde i den her pistol, men de gener, de bliver ikke aktiveret, før du trykker på pistolen. Og det er jo sådan, at vi enten spiser, drikker for meget, ryger for meget, ikke får motion, så begynder vi at ændre miljø i vores krop, kommer I til at høre meget mere om. Når miljøet ændres i kroppen, så er der nogle andre organismer, der tager over. Stiger Øresund bare med 1 eller 2 grader, så kommer der nogle andre fisk i farvandet. Og sådan er hele vores klima og vores miljø, det er, at vi taler om omgivelser. Og lige præcis også med cancerceller, de skal også have nogle bestemte omgivelser for at kunne formere sig. Hvis de lever i et basisk miljø, så kan cancer ikke leve. Og undskyld mig, det var en fredsprismodtager, der hed... Jeg har skrevet det i landet. Du står derovre, nu har jeg jo ikke den så tæt på. Jeg finder hans navn lige om lidt. Men han fik Nobels pris i 1930
for at videnskabeligt gøre, at cancerceller ikke kunne leve i en basisk krop. Og hallo, hvad er der lige sket siden? Det var altså i 1930. Så har vi haft Julie Wøgeldand, og så har vi haft Alma Nissen, og jeg har boet hos dem alle sammen, og så har vi haft, og har haft alle de naturelskere omkring, at man skulle leve mere basisk og mere grøntsager.